En isende frykt griper han ved synet av denne mannen som vil ta skyggen hans. Han spytter mot ham og truer, men mannen venter. Nå er det nok her. Han må sette seg. Men han har skrevet alt selv. Ikke ennå, men det kommer. I neste roman. En skrekkelig historie. Ikke tale om. Han skal ut. Johannes, jeg går sammen med deg. Så. Jeg trenger ikke trøst. Jeg trenger frelse. Okay, hvis vi skaffer de penge, hvad så? Hvad så? Jeg ved godt, du er på stoffer. Jeg så dig sammen med Ken. Jeg så dig sammen med Rudi. Jeg så, du fik piller. Snakker du om? Hvorfor fanden er du på det lort, hva'? Helt ærligt. Hvorfor? Hvad fanden tror du, mand? Hvis vi skaffer 25.000 kroner til dig, hvordan skal jeg så skulle stole på, at du ikke bare bruger dem på et eller andet fucking pis? Kan du ikke stole på mig? Kan du ikke stole på mig? Har jeg ikke lovet for dig, hva'? Hva? I retten, mand. Har ikke det? Vil du vide, hvorfor jeg går på de stoffer der? Ja, fortæl mig det. Jeg kan ikke sove, okay? Jeg sover ikke. Jeg har ikke sovet i 3 måneder. Nej, det er det samme med mig. Prøv at høre, jeg ser hende overalt, okay? Pludselig er det som om, jeg sidder i den bil igen, og så ser jeg hende midt på vejen. Så prøver jeg at bremse, og hun kommer mig bare tættere og tættere på. Og så kommer den der lyd der, ikke? Jeg kan ikke få noget hoved, mand. Den er sådan... Når jeg skal sove, da jeg sidder i bussen, da jeg... Jeg kan ikke få noget hoved, mand. Det er psyko. Lige nu her på McDonald's, mand. Altså... Det er et fucking mareridt, mand. Jeg kan ikke... Kom ud af det. Okay? Nogle gange ikke, så var det dig, som havde ramt hende.